velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag er det sidst i november, og jeg skal en tur i jagtforeningen. Jeg har ikke rigtig kunne deltage i de andre jagter, der har været på sådan rigtig vis, fordi jeg har problemer med mit ben. Jeg har haft nogle nerveforstyrrelser og et eller andet, der gjorde, at jeg fik ondt i benene, når jeg går. Men det lader til at være i bedring. Altså, jeg har stadig en lille smule ondt, men jeg tænker godt, at det kan gå i dag. Så min plan er umiddelbart, at jeg tager Lucky med, og så i hvert fald den første halvdel af dagen går jeg med ham. Og så må vi lige se, hvordan benet det har det. Jeg har været væk fra arbejde i 1,5 måneds tid, og regner egentlig med, at jeg skal tilbage på mandag. Og det her, det er så lige sådan den store test, hvis man kan sige det sådan. Så holder benet i dag, så er jeg tilbage til normalen igen, og også hvad jagt angår. Men det har altså betydet, at en stor del af sæsonen her, i hvert fald første par måneder her, har jeg ikke rigtig kunne komme på jagt på samme vis, som jeg ellers ville. Men som sagt, så er det jagtforening i dag, og jeg forventer masser af snepper. Rigtig mange snepper faktisk. Jeg forventer hare, råvildt, lidt bækkesiner, måske et par ænder. Ja, vi må se. Jeg tænker nok, at jeg hører lidt til, om jeg ikke kan få de steder, hvor det er sådan forholdsvis nemt at gå. Nu ved jeg godt, det er nok en af de yngste, men når man føler sig dårligt gående, så er det rart at gå nogle steder, hvor det sådan er ret fremkommeligt. Så det prøver jeg lige at høre til. Men ja, Lucky og mig vil pakke bilen, og så vil vi køre afsted mod jagtforeningen. Så vi ses derude. Sneppe fremad! Kom mod højre! Ja, hvorfor er de ikke kan følge med derovre? Undskyld, ja. Undskyld, ja. Ja. Jeg tror, der er et eller andet her. Måske. Ja, det var der. Hvis nok jeg så et eller andet. Ja, jeg kunne bare se et eller andet, der bevægede sig, der ikke var en hund. Er der virkelig ingenting herinde? Det kan da ikke passe. Det synes jeg, der plejer. Men der lettede en herinde fra, dengang vi gik ned på... Kom for sat! Bagud! Ned mod mosen! Nej, det var Lucky. Det var da dejligt at se. Hvorfor skød du ikke? Jeg nåede ikke op. Den kom lige hen over hovedet. Gav vi ham ikke en heads up? Jo. Da du råbte, der var den ovenover. Nej. Ja, Lucky. Og det er dig, der fandt fasanen. Hvad? Er det dig, der fandt fasanen? Ja, den har nok været lige der. Har den været lige her, Jan? Ja, så det er derfor Lucky, han er så interesseret her, så. Ja, kom her. Ja. Se om der ligger en snap herinde. Kunne der sagtens. Snappe bagud! Ja, Max! Oh. Det var lige henover, der tog det der. Ja. Nej, det gør ikke noget. Snappe fremad!
Snappe til venstre! Lucky, kom her. Kom. Jeg kan høre ham, men... Ja, kom så. Ja. Ja, var du dygtig. Ja, så er jeg her. Så er jeg her. Ja. Ja. Ja, her. Nu har jeg tabt sporet her. Jeg skal til venstre igen. Bliv her! Han gik bagud, da der blev skudt. Ja, vi har en snappe herovre. Okay. Er den fundet? Okay. Lucky! Kom nu her. Ja! Du behøver ikke at løbe derhen, hvor der bliver skudt. Vel? Der er sgu da rævegrav herinde. Æb. Er I med derude? Det ved jeg ikke. Er vi det, Paul? Er vi med igen? Ja, vi kører lige stille. Ja. Står du lige der, Muller? Ja, hvem? Ja, der også. Det var der. Det var et godt tegn. Nå, okay. Nej, det sagde jeg jo tidligt. Ej. Ja, beb. Gik op, Buller. Dygtig. Ja, han er lige her. Men jeg har heller ikke min egen hund, så der kan jeg godt få en reserve. Jeg tror også, jeg skal til at have GPS på ham. Dyr! Bagud! Hold kæft, den rendte ind i træet, mand. Dyr fremad! Dyr fremad! Den løber lige i sporet her. Ja, det var, jeg skulle have skudt den lige i røv, så. Pauls hund, den er efter den. Pauls hund er efter den. Ja, snappe fremad! Efter. Og dyr bagud! Til dig, Jesper. Jesper! Kom, Arvid! Bagud! Alex! Arvid! Bagud! Arvid til venstre! For helvede. Kan jeg vide, om det var det samme dyr? Og det tror jeg ikke, det var, fordi den her, den så mørkere ud, end den jeg så, der løb fremad. Ja, for helvede. Den kom ud lige her foran, men den er så løb den fremad. Kæft, man, det er 3 stykker. Ja, den, der løb fremad, og den, der kom tilbage. Ja. Snappe højre! Kæft, der er dyr herinde. Helt dejligt at være med herinde igen, hvor der er action. Men det har jeg ikke kunnet, siden sæsonen startede. Vi har ikke kunne gå, jo. Ja, for helvede da. Jeg glæder mig til at vise de optagelser med det dyr, der var den rammer træet. Det var nok en snep. Der kommer dyr igen. Kommer dyr der? Det var en buk.
Nej. Ja. Det er sjovt, for de kommer lige spurgt imod mig, men så ser de mig, og så drejer de. Ej, den gik mere bagud. Ja. Men det var bukken, det der. Jeg er her. Jeg er her. Jeg har bare lige stået stille og ventet på dig lige. Ja. Prøv lige at holde en gang. Han kommer her, der er ingenting. Nej, okay. Vi går igen. Vi er lige ude for hinanden, tror jeg. Jeg begynder at rykke lidt ind her, Jesper. Ja, slæbe fremad! Til højre! Jeg er her. Der kom lige en snæp foran jer der. Ja. Ja, men den var langt væk, den her. Der kan jeg sgu ikke nå over. Jeg håber lidt på, at de flyver bagud, så jeg kommer til at skyde på den. Jan igen. Ej. Så må han jo ikke komme med næste gang. Det er han godt klar over, ikke? Ja, lige nok. Jeg har kun en kajak. Ja. Han blev snæppet komme. Helvede. Skal vi til at høre på det også? Hvad sagde Bjørn? Tillykke igen. Tillykke. Jeg tror, vi er to, der skyder den her. Ja, okay. Var det, nu spørger jeg bare lige, var det den der lettede helt dernede, som fik en 7-8 skud? Nej, jeg tror ikke, det var den. Det var lidt tungt i røven. Var det ikke den der... Nej. Det var den kom faktisk noget bedre. Sat med havl på. Kæft, mand. Jamen, hørte du det ikke også? Bang, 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 bang. Så sagde de... Jamen, prøv at, der kommer et skud, og så nåede jeg lige at sige til Jesper, nå, men det er jo et godt tegn. Så gik det bare løs hernede. Men tillykke. Tak. Det var godt, at den nåede her til ikke længere, kan man sige. Ja, det gjorde den. Ja. Det er den første gang, hvor jeg skyder en knæp, og du ikke skyder en nummer. Tillykke med snæpperne. Tak. Men jeg kan forstå, at du har skudt til en redde også. Ja, nu kigger du godt på årskalender, hvornår er flugtskibet bag en åbner. Inde på hjørnet, der er det en, han har skudt 3 snæpper. Men han skød dem alle 3, men han brugte 4 patroner. Han blev kaldt på at skyde dem. Fordi det var patron for mig. Så du er selvskreven til, at du skal komme til næste år. Det skal jeg også. Specielt her. Det er alvorligt. Det er ikke bare sjovt. Nej. Det er meget alvorligt. Fordi altså sådan noget... Sådan noget sjusk. Det kan man. Så ikke mig til at når vi kommer. Penge væk. Min nabo forst, han stod jo på den nummer 3. Ja, de rendte igennem. Det var sådan, hans ben gæt, det blev ødelagt. Altså, jeg er ved at nærme mig. Så det er godt. Jeg er lige her på hjørnet. Ja. Ja. Kom her, Lucky. Kom. Har du en magasin? Ja, kom så aflever dig. Ja, kom så aflever. Fandt du lige den? Hvor er du da dygtig. Haha, hvor er du da dygtig. Ja, aflever. Aflever. Ja, nu har nok klemt indenvolden ud af den, men han har klemt indenvolden ud af den. Det er jo ikke nemt med sådan en lille fugl. De har ikke lige den blødeste mund, sådan springer der. Nu er han i hvert fald død, så meget kan jeg da konstatere. Hvor er du dygtig? Hvor fandt du den hen? Hvor fandt du den hen? Går ud fra, det var en af dem, der faldt deromme. Ja, det tror jeg. Ja, Peter, han skød en snæp deromme. Nå? Jeg tror, det var det første, du skød efter. Okay. Ja, så er der faldet lidt her. Jeg har stadig ikke løsnet det skud. Jeg har stadig ikke løsnet det skud, jo. Det er du heller ikke. Nej, jeg har. Jeg tænker, vi prøver bare lidt i dag, så går vi opad, så står vi ikke i vejen for de andre. Nej, lige præcis. Han render bag ved dig igen.
Blev den ikke ramt? Hvad? Jeg tror sgu, den blev ramt. Ja, det Ja, der er fjer, der er der. Ej, sgu ramt, jeg skulle fandme da have haft patroner i. Han er på sporet af et eller andet. Kom så, mand! Jeg ved ikke, om han tabte sporet der, eller hvad han gjorde, men det er tydeligt, at den har været her. Men det tror jeg også, det passer meget godt, faktisk. Der var den sgu. Satans, den fløj. Ja, den gør så. Det var den. Nej, det var den. Ja. Det var den. Det er godt, Lucky. Dygtig. Ja, det gør der. Dygtig, Lucky. Dygtig. Den lettede nu uden problemer, så det ud til. Så det kan være, at den har lige fået et slag til hovedet, eller sådan noget. Men det var ret tydeligt, at den har siddet her. Kom. Lucky. Vi er færdige nu.